Så i forgårs uploadede jeg for første gang i rigtig lang tid en ny episode af Kongerne af Premier League. Og i den video sagde jeg til jer, at hvis den ville få bare 250 likes, så ville der komme en ny episode allerede i dag. Ja, vi har ikke bare ramt målet. Vi har fuldstændig smadret den. Legit en fordobling over en fordobling. Lige nu har, mens jeg sidder og optager den video her, har videoen 555 likes. Det er direkte sindssygt, og det må være et klart signal fra jer om, at det er noget, I rigtig gerne vil se, jeg laver noget oftere, så jeg har hørt jer. Den er klar, den er facet ind. Der skal selvfølgelig nok komme noget Kongerne af Premier League ud meget, meget, meget oftere på kanalen. I promise. Jeg vil bare lige hurtigt, inden vi hopper helt ind i selve episoden, bare lige sige igen, jeg ved, jeg siger det hver gang, men stadigvæk tusind mange gange tak for den support, at vi legit rammer så mange likes, når jeg bare spørger om 250. Det er det mest vanvittige, og at det så er på en video, hvor altså, jeg ved godt, at min Kongerne af Premier League ikke får så mange views, fordi ja, det er selvfølgelig en fast serie af karrieremode, så det er jo ikke fordi, at det er bare noget, der bare får mega mange views. Men dem, der rent faktisk ser det, altså at de går, I går så meget op i det, det synes jeg er super fedt. Så igen, bare for jer dag, tusind tak. Nok snak, vi skal altså til det her. Vi har en kamp mod Piemonte Calcio, bedre kendt som Juventus i virkeligheden. Og der er faktisk også en pressekonference til, som jeg lavede. Men den optog jeg faktisk i sidste episode. Jeg optog den inden, at jeg fandt ud af i sidste episode, at jeg ville nøjes med kun at optage to kampe per episode. Så derfor noget jeg lavede pressekonferencen, og så fandt jeg så ud af, at jeg ikke ville spille kampen alligevel. Så derfor ser I pressekonferencen nu, og det er bare derfor, I ved, hvorfor jeg lige pludselig har en anden trøje på. Hopper straight ind i det her. Lad os se, hvad de har spørgsmål. Først og fremmest, sidste gang endte kampen uafgjort. Det siger noget om, hvor lige de to hold er. Ender Chelsea med at vinde dengang? Og det er true. Vi er to utroligt lige hold. Og jeg tror ikke, det er nødvendigvis helt sikkert, at vi vinder den her kamp her, og at vi overhovedet får en uafgjort med. Lad os hellere spille kampen først. Vi vil gøre vores bedste. Vi kommer helt klart til at vinde. Vi vil gøre vores bedste. I hvert fald, der er ikke mere at komme efter det her. Gutterne er parat til at ofre alt for at vinde. De er utroligt professionelle, og det er sådan set også true nok. Hvordan har dine spillere det før kampen mod Piemonte Calcio i lyset af, hvor tæt det var at gå galt mod Watford? Okay, wow. Fan, vi er kommet videre. Lad være med at ramme mig her, altså. De er nødt til at spille bedre. Vi er ikke påvirket. Vores taktiske oplæg fungerer. Vi er ikke påvirket. Det må vi bare sige. Altså, vi tager en kamp ad gangen. Hver kamp er forskellig. Det er ikke nødvendigvis bare fordi, at vi lige kun med nød og næppe kan slå Watford, og så kan vi ikke slå Juventus. Det er ikke sådan, fodbold fungerer. Chelsea går professionelt og respektfuldt ind til hver kamp. Det gør spillerne, det ved spillerne også godt. Så den nervepirrende kamp mod Watford, som vi kun vandt snævert, påvirker os ikke. Og det synes jeg også er helt fair. Dit hold har spillet forrygende på det seneste. Tror du, I kan fortsætte med at levere på dette høje niveau? Der er ikke nogen grund til, hvorfor vi ikke skulle kunne gøre det i hvert fald, medmindre vi satte sværhedsgraden op. Det var en mulighed. Vi kan gøre det endnu bedre, ja da, eller vi må ikke lade os distrahere. Vi kan gøre det endnu bedre, altså hey, vi har vundet en god stime, vi kan gøre det endnu bedre. Det her hold har mere at byde på, bare vente og se. Og det synes jeg også er fair nok at sige, altså vi har stadigvæk, vi mangler stadig med mange store hold, og vi mangler at slå de små hold med store cifre også, f.eks. ligesom mod Watford, for vi kun vinder 2-1. Så ja, det synes jeg helt klart, at vi har med at byde på. Så lad os tage kigge på holdopstillingen her. Vi stiller altså således op her. Som I ved, så prøvede jeg at eksperimentere for noget tid siden med, at vi kørte den her 4-2-3-1 bred formation. Og det har jeg simpelthen gjort, fordi at Batshuayi, han er en lille smule træt, og jeg er bare ikke helt 100% klar på, at Tammy Abraham han skal starte op foran endnu. Jeg synes ikke, han har bevist så meget igen, når vi bruger ham. Så han skal stadig lige sådan, han skal stadig nå at udvikle sig, og han får sin tid på et eller andet tidspunkt. Selvfølgelig, jeg har 100% planer om at bruge ham. Men i de her store kampe mod vigtige kampe mod store hold som Juventus, så har vi bare brug for, at det er de bedste, der spiller. Derfor stiller vi altså op med Kepa på mål. Trent, Asia, Rüdiger, Tessen i forsvaret. Ikke noget der. Det samme med Jorginho og Kante på banen. Heller ikke noget der. Vi har en Jadon Sancho. Han er ret træt. Så jeg overvejer, om jeg skulle smide en Hudson Odoi ind i stedet for. Men vi har bare brug for Sancho, fordi han er basically en af vores allerbedste spillere. Hvis det ikke går, hvis han bliver meget træt meget hurtigt, så må vi selvfølgelig skifte Hudson Odoi ind. Men jeg føler, at vi er nødt til at give Sancho chancen fra starten af her. Så har vi selvfølgelig Pulisic på venstre kanten også. Vi kører faktisk Mason Mount offensiv midt den her gang her. Prøv noget lidt anderledes, så han har at byde på. Så kører vi selvfølgelig Kai Havertz op foran igen, fordi at Tammy Abraham, ham tror jeg ikke helt på endnu, og Batshuayi er for træt. Og sidst vi kørte med Havertz, der var vi jo okay, så ja, må ikke vi kan fortsætte den gode stime. Den skal vi altså ikke, vi skal ikke smide den væk så nemt, drenge. Puha, god afslutning udefra, at vi bare troede faktisk, den gik ind, den går lige forbi.
Får fat på den der. Okay, ja, vi får den videre til Jorginho. Det fungerer. Lægger den ind til en Kai. Vi skal næsten prøve den. Det er lige hvad vi kan i hvert fald. Pulisic har den endnu. Indlægget dertil, Kai. Det er ikke dumt i hvert fald. Ikke dumt tænkt. Lægger det der Jorginho. Kai Havertz her. Mason Mount. Den skal prøves ud fra Mount. My god, den går ind, Mason Mount. What? Så giver vi ham chancen fra starten af. Og my guy. Unge tenen, Mason Mount, gør hvad han gør bedst. Han smækker den jo bare ind i krogen. Og jeg vil ikke sige, at det nødvendigvis er fortjent. Det er ikke, fordi det er ufortjent. Fordi der ikke rigtig været nogen chancer i kampen. Men det måske er sådan en kamp, hvor det er sådan noget, der bare skal til. Fordi det er tydeligt at se på både os og Juventus, at ja, vi er begge to måske lidt bange for at angribe. Både os og dem, fordi det er sådan lidt... Begge holdet kan godt leve med en uafgjort, så vi heller ikke går op og jagte sejren, men vi vil også gerne se, om vi kan forsvare en uafgjort hjem måske. Så det, jeg tror lige præcis, det er sådan noget kvalitet, der er bare individuel brilliance, som man siger, der bare skal til for at ja, virkelig sætte noget liv i sådan en kamp, og det er det Mason Mount, han gør her. Spørgsmålet om der ikke også bliver fløjtet af nu, det gør der også, men han sikkert et mål alligevel. Jeg tænkte, hvad der er, vi prøver den ud fra Mason Mount, han kan godt sparke den, det ved vi godt. At han så sætter den så godt, det havde jeg ikke regnet med, det synes faktisk, at lignende gik forbi. Men altså fair play, 1-0 til os, Mason Mount med målet igen, og virkelig, virkelig vigtigt mål, vi får. Fordi nu er det Juventus, der under pres, og det er os, der bare kan... Ja, tag det stille og roligt. Der er ikke noget pres på os, og selv hvis vi lukker et mål ind, ja, så får vi stadig nu gjort, og det er faktisk et fornuftigt resultat alligevel. Vi kan se, jeg føler ikke, der er nogen grund til at lave nogle udskiftninger nu. Jeg føler bare, at vi fungerer. Vi fortsætter, indtil, som det har gjort indtil videre. Jeg har en spark til os, lægger den lidt ud af her. Okay, det skulle så have været til, AC. Det kommer så til Havertz i stedet for sikkert et hovedstød, og Alexander Arnold her med opstillingen udefra. Det rører så helvede til. Okay, fair play alligevel med det hovedstød der, Havertz. Godt spillet det her Pulisic i dybden. Lækker aflevering faktisk, og han er jo bare hurtigt som altid Pulisic. Indlægget der til Jorginho, nej! Okay, vi får den reddet. Puha, der skulle have været 2-0 der med Jorginho, men det er fint nok. Mason Mount dobbeltmål scorer min dag i mig her. Jeg sagde til, at jeg giver ham chancen for starten her, og han har bevist her, at han fortjener virkelig, virkelig at få noget mere spilletid. Og kæft, hvor gør han det godt den her kamp her. Virkelig lækker lavet Pulisic, det der, det ligger så godt. Og Jorginho, jeg aner ikke, hvordan han kan formå at hætte den så lige på målmanden derfra. Men igen, det er selvfølgelig fint, at vi har Mason Mount til at følge op. Det nemmeste mål, han nok vil score nogensinde i sin karriere, men hey, alle mål tæller. Ja, så lad os lige få lavet de udskiftninger der, nu vi er i gang. Spørgsmålet er mere, altså, jeg ved godt, at det er måske mere realistisk at lave sådan en nu, og så lave en efter 80 minutter, og så lave den sidste sådan efter 85 eller sådan noget der, men jeg skal bare lave alle tre nu, fordi jeg gider ikke til, at jeg skal ind og pause hele tiden, bare for at lave en ny udskiftning. Så lad os bare lave alle tre nu, og så lader vi bare som om, at alle tre spillere kommer ind på forskellige tidspunkter, så det er lidt mere realistisk. Er det fint? Super, vi gør det. Vi skal i hvert fald have en her, Sergio Martral, så lad os bare få Loftus Cheek ind. Han er blevet 80 rated alligevel, vi skal give ham noget mere spiltid, synes jeg faktisk, så han kan udvikle sig lidt mere. Synd for en gengæld ikke får spiltiden her, det kun... Nej, jeg synes ikke, han skal have spilletiden her. Jeg synes, det, vi skal sørge for at udvikle nogle spillere, jeg rent faktisk har planer om at bruge i fremtiden, og Van Ginkel er ikke rigtig en del af mine planer, men det er Hudson Odoi, og det er Tammy Abraham også. Så jeg synes, vi skal lade de to prøve at få chancen nu. Spiller der fløjtet af, det er 2 minutter spillet her, og vi vinder altså 2-0 på udebane mod Juventus. Sikke resultat, vi skaber her. Med den holdopstilling der, så ser det ud til, at det alligevel... Det alligevel gik ret så godt i hvert fald. Vi kan se, at jeg vil lige hen og sige, ja, kom igen, det var da en god kamp. Han spillede ikke nogen god kamp, det synes jeg generelt ikke, Juventus gjorde overhovedet. 4 forsøg i alt fra Mason Mount og 2 kasser. Jeg kan huske, han virkelig flere skud. Han havde vist 1 skud udover, der blev parkeret, men ellers ikke. Vi vinder i hvert fald, og ja, som sagt, Mason Mount med de 2 kasser. Altså, det kan man ikke være ked af. Vi giver spilletid til en masse nye unge spillere. Og vi får også prøvet nye formationer af, så føler virkelig, vi er i en god stemning nu, og det fungerer bare, det kører bare, vi er fuldstændig udspillet Juventus her. Altså, de havde ingenting at komme efter kampen, vi spillede mod dem på hjemmebane for nogle episoder siden, det var meget mere udfordrende, det var virkelig, virkelig en svær kamp. Og så kommer vi her, så vinder vi, som om at det bare var sådan en almindelig standard Premier League kamp. Som altid, så stiller vi selvfølgelig op til det her post-match interview. Lad os gøre det, lad os se, hvad journalisten har at sige. Alexander Arnold fortsætter sin gode stime, hvor tilfreds er du med dagens præstation. Jeg så ikke så meget til ham i dag, udover det ene skud, han fyrede 20 meter over overliggeren, men han har spillet godt generelt, det må vi give ham.
Jeg vil sige, fortsæt de gode takter. Vi har brug for, at Alexander Arnold fortsætter de gode takter så længe som muligt. Han spillede godt i dag, men rigtige stjerner spiller godt uge efter uge efter uge. Det er selvfølgelig også true, men det er også det, han gør. Så, I don't know. Mavn blev den historielle dag, let's go, med to scoringer, der sikrer sig af nogle kommentarer. Han skal have kæmpe stor ros, Mason Mount. En virkelig god præstation. Vi kan ikke bare satse på individuelle præstationer, eller en imponerende præstation af Mount. Selvfølgelig en imponerende præstation. Jeg er altså imponeret over, hvordan Mount spillede dag. En suveræn præstation. Hold kæft, jeg har sagt præstation mange gange inden for det seneste halve minut. Oh well. Det var ikke meget, der skilte jer og Pierre Montecarlo. Okay, før den kamp, jeg troede journalisten skulle til at sige, at efter kampen var ikke meget, der skilte os. Fordi det ville jeg være uenig i. Men fair nok, før kampen, ja, så var vi meget lige. Og så går vi ind og dominerer dem fuldstændig på den måde. Det var ikke meget, der skilte jer og Pierre Montecarlo for den kamp. Troede du nogensinde på, om I ville vinde? Chelsea vinder altid. Vi er langt fra perfekte. Vi forbereder os altid på det værste. Hell yeah, Chelsea vinder altid. Jeg ved godt, det er sådan et mærkeligt svar at give, men jeg følte de andre ikke rigtig nogen mening, så hey. Jeg forventer altid, at vi vinder. Det eneste spørgsmål er, med hvor meget? Boy, det lyder som et eller andet. Det lyder som sådan en rigtig Mourinho-quote. Jeg elsker det. Og det er fedt sagt, det der. Det er ikke spørgsmålet, ikke om vi vinder. Spørgsmålet er, hvor meget vi vinder med. Det Fair play. Tilbage til det good old Premier League selvfølgelig. Vi har en kamp her på hjemmebane mod Crystal Palace, og vi kan faktisk se nede på tabellen her. Vi halede lidt ind på United, fordi de lå jo over os med, jeg kan ikke huske, om det var 3 point, eller hvad fanden det var. Jeg kan faktisk ikke lige huske det helt præcis, men de lå i hvert fald mere end 1 point over os. Men jeg tror faktisk, de har smidt point. Jeg tror, de spillede uafgjort i det sidste kamp. Og det er derfor, vi er kommet lidt tættere på dem nu. Vi ligger 1 point bag igen. Det eneste, der skiller sig, det er en enkelt uafgjort, som de så har fået, hvor vi, ja, vi har så tabt, og den kamp, vi har tabt, var så, ja, mod United. Vi ser, Liverpool ligger 4 point bag os, City 4 point bag os, de følger okay med. Vi har Arsenal og Spurs, ja, de ligger der, de er med, som sådan. Brighton og West Ham, nummer 5 og 6, det er mærkeligt at tænke på, hvem har vi i bunden, der har vi. Okay, vi møder simpelthen Crystal Palace, der ligger nummer chokning nu. De har fået 2 uafgjorte ud af 11 kampe, tabt de andre 9. De har ikke vundet en kamp endnu, det er wow. Det æder med mig vildt. Okay, så må vi håbe, at vi kan gå ud og fuldstændig flække dem her. I hvert fald, vi skal bare indersætte den her opstilling. Yes, vi er inde på holdopstillingen her. Grund til, når jeg sådan går ind på den her måde at vise holdopstillingen, i stedet for bare ud på, ja, den skærm, der er normalt, hvor I kun kan se startopstillingen. Her, hvor jeg skal se udskiftningen, grund til, at jeg gør det, det er fordi, at ofte så er det fordi, at jeg har en mening med det, hvor jeg gerne vil lægge fokus på de spillere, jeg har på udskiftningerne. Det er selvfølgelig også det tilfælde, vi har her. Lad os lige bare gå over holdopstillingen her. Vi har Kepa på mål, Trent, AC, Zuma, Emerson nede i forsvaret, sammen med Bakayoko, Loftus-Cheek, Kovacic på midtbanen, og så har vi så Jadon Sancho, Tammy Abraham og Hudson-Odoi op foran, og der er selvfølgelig den good old 4-3-3, som vi plejer at køre. Som I lægger mærke til, så er der rigtig, rigtig mange reservespillere inden, og det er lige før, jeg har lyst til at smide Reece James ind på højre bakken også. Det gør jeg sgu. Og Tomori ind i stedet for AC. Næsten fuld reservehold her. Fordi igen, det er Crystal Palace, og der er en mulighed for at teste holdet. Vi kan nemlig se, at mange af spillerne er trætte. Igen som sagt, Trent, AC, og hvis vi skulle hen og kigge, vi har en Kai Havertz, vi har Thiers, Rüdiger, Mason Mount, der er rimelig træt. Det samme med Jorginho, Pulisic, og selv Kante, der aldrig er træt. Han er sådan en lille smule træt. Så derfor så føler jeg, at jeg virkelig har brug for i den her kamp her, at når vi har muligheden for det, så giv en pause til så mange spillere som muligt. Det er altså derfor igen, altså vi kører, ja, som sagt, nærmest fuld reserve over det hele. Vi har selv spillere som Gilmore og Van Ginkel med på bænken. Og det er lige før, vi burde tage en Hector med os, fordi så har vi fuld reservehold. Altså, udover faktisk en Jadon Sancho, en Kovacic og selvfølgelig Kepa. Det er vildt nok, men igen, det er bare for at teste af og for at give noget spil til alle sammen. Og det er også bare for at vise jer, at det er noget, jeg går op i. Det er noget, jeg rigtig gerne vil gøre noget ud af. Det her med at sørge for at rotere og så meget rundt som overhovedet muligt. Men nok snak om det. Det har taget mig sindssygt lang tid. Det der kan jeg godt mærke. Sorry. Lad os bare komme i gang med kampen. Fint spil. Det her er Jadon Sancho. Indlægget til. Okay, det skulle have. Okay. Well, 1. Det skulle have været til Tammy Abraham. 2. Her ser vi, hvorfor Crystal Palace ikke er særlig god. Prøv at se, hvor nemt det var at spille os igennem der. Jeg mister den der bolden i opspillet et par gange, og får den bare igen. Kører bare videre på, og der er ikke nogen opdækning i bærelsestolpe. Og ja, så nemt kan det gøre. Sæt noget til os.
Okay, ja, en lille chance til Crystal Palace også. Det tager vi med. Ah, det skulle godt spillet det der Palace hold op. Okay, okay, de viser lidt tænder alligevel. Fair play. Ah, den smider vi alt for let væk, den der. Alt for let. Hvordan kommer hold der? Hvordan kom Lulicin til afslutning der? Hvordan fuck kom de så nemlig igennem Crystal Palace? Okay, vi er nødt til lige at stramme op her. Måske lige en sidste chance til Palace hen, der bliver fløjtet af. Ja, det skulle lige før. Kippa, den skal du have fat i. Ja, tak. Smyder den op, og så bliver den nok også fløjtet af. Hold der op. Okay, så det der, det var et meget klassisk eksempel på, at når man scorer tidligt, så switcher man også bare fuldstændig fra. Altså lidt, vi kom foran, og jeg tænkte, okay, fint, det bliver en piece of cake, det her, vi kan bare hygge os. Og så har Crystal Palace tre chancer efter det. Og sådan en okay chance, altså, der er ikke bare sådan random skud udefra, eller det er det lidt, men de er faktisk okay tæt på, vi kan se, at det, altså, de her stats maler fuldstændig det billede, jeg lige har siddet og snakket om. Altså det der med, igen, et enkelt mål fra vores side i tidlig kamp, og så har Palace haft tre skud, som alle sammen har været forbi, men okay tæt på alligevel. Så jeg ved ikke, om det ville være det værd at lave en udskiftning alligevel. Så altså, jeg tror bare, vi fortsætter, men vi skal virkelig lige have styr på det der defensiv. Reece James. Ja, det er fint. Får den med her, Loftus Cheek kommer igennem indlægget der til at tage med Abraham. Okay, og så... Ja, det er lidt synd for Crystal Palace det her, men så har vi igen, altså, hvor nemt det er for os bare at spille os igennem. Det er pisse til, at den bare skippet direkte videre, jeg trykker ikke på noget. Så kan jeg sidde og forklare målet, som jeg plejer at gøre, mens vi spiller videre. Okay, fair nok. Men ja, basically, altså igen, de har chancerne, men det der forsvar der, altså prøv at se, hvor nemt det var for at spille igennem. Jeg regnede overhovedet ikke med, den der aflevering på tværs for Loftus-Cheek ville gå igennem, og alligevel så gør den det bare, til at man står bare fuldstændig fri på den anden side til at, ja, til at sparke den ind på et frit mål, så hey, I'll take it. Fint spillet det der, hold sådan noget døje. Skal vi se, hvad han kan her. Træk ind i banen, lille Ronaldo chop. Det er lækkert. Okay, fair play. Fortjener bare afslutning det der, men ikke dårligt. 80 minutter spillet her, jeg må hellere lige huske det. Nu er jeg i gang, også fordi bolden har ikke været ude i spillet i sindssygt lang tid, så jeg skød den legit bare ud for at lave nogle udskiftninger. Vi gør det samme som før, det her med, at vi bare laver tre udskiftninger på samme tid, fordi ja, så der skal sidde og pause, lave en udskiftning sådan, nå hey, se, nu skifter vi ham herud. Og så går der et par minutter, og så tænker jeg så, nå hej igen, nu skal vi skifte endnu en spiller ud, hvis I forstår, hvad jeg mener. Lad os bare gøre det alle tre på samme tid igen, det virker sgu fint sidste gang. Skal der nogle udskiftninger, som sagt? Og jamen, det giver vel mening, at vi bare smider Hector, Van Ginkel og Gilmore ind, altså de er jo de tre sådan reservespillere, der får mindst spilletid, så hvorfor ikke bare gøre det, når vi har muligheden for det? Gilmore i stedet for Kovacic, fyren Van Ginkel ind i stedet for Loftus-Cheek, og så har vi selvfølgelig en Hector ind i stedet for Tomori. Så bliver jeg nok fløjtet af her desværre. Ja, okay. Det er lidt sent, jeg får de spillere ind så sent i kampen, som jeg gør, så de er faktisk ikke rigtig, jeg kan ikke rigtig nå at lave noget med dem. Men altså, sådan er det. Som sagt, vi vinder her 2-0, stensikker sejr over Palace. Selvom de alligevel faktisk havde nogle chancer, igen, hvis de havde været skarpere, så kunne de godt, de kunne sagtens have skåret på de chancer, de havde. Fordi, som sagt, hvis de havde været lidt skarpere, men deres defensiv, det skuffer dem bare fuldstændig her, altså. Ja, de har ikke rigtig noget at komme efter dernede. Vi spiller os bare igennem, som det passer, så vi scorer bare et mål, når vi lige føler for, at det scorer i starten, og tænker, okay, nu er vi foran, så får de lige nogle chancer, så tænker vi, okay, shit, vi er nødt til at lukke kampen. Det gør vi så også. Vinder 2-0. Stensikkert. Ikke noget at komme efter der. Vi kører selvfølgelig igen med et interview efter kampen. Chelsea er... Honestly, gør... Jeg ved godt, at jeg burde være ligeglad, for det er bare et spil, og det er bare en stupid AI, men det tilder mig faktisk helt vildt ekstremt, at de bliver ved med at sige, Chelsea er ubesejret i Premier League. Det er vi ikke. Vi tabte lige den første kamp, for fuck's sake. Fat det nu. Altså, det er så mærkeligt. Det er simpelthen for sygt, det er. Oh well. Sådan det. Chelsea er ubesejret i Premier League. Tror du kan fortsætte stimen? Det er bare lidt irriterende. Jeg ved godt, jeg synes, det er meget hyggeligt. Jeg er enig med jer, der siger, at det er fedt at se post-match interview. Jeg synes også, det er fedt at lave. Jeg synes, det er en fed ting, I har sat ind. Men jeg føler virkelig bare, at jeg har lavet det nogle gange nu, og det er det samme, og det samme, og det samme, og det samme, og det samme. Der bliver spurgt om igen og igen. Og igen, det er de samme valgmuligheder, samme svarmuligheder, jeg kan give. Jeg ved godt, det er måske også bare, fordi jeg vinder, så det er bare sådan klart, jeg ser ikke alle de andre, der kommer, fordi hvis man taber, så kommer der sikkert nogle andre spørgsmål til. Men alligevel synes bare, ja, det bliver sgu lidt kedeligt i længden, så jeg ved ikke, hvordan I har det med det. Det må vi prøve at tage op i næste episode eventuelt, om jeg skal fortsætte med det eller ej. I hvert fald, vi har det, der skal til. Vi går ikke så meget billigt. Der er en grund til, at vi er på sejret.
Vi går ikke så meget op i det. Vi kommer til at lukke mål ind før eller siden, så jeg går ikke alt for meget op i statistikkerne. Det er jo også true nok. Altså, man ved sgu aldrig, hvornår det kan gå galt i Premier League. Det kan lige ske fra den ene dag til den anden. Det er klart for alle enhver, at Chelsea er det langt stærkere hold end Crystal Palace, og med to scoringer er det tydeligt, hvorfor. Var du nogensinde tvivl om sejren? Nej, let's be honest. Aldrig i tvivl, man ved aldrig, at jeg forbereder mig altid det værste. Jeg ved godt, at vi ikke skal stå og være kæphøje, men altså, to be honest. Jeg ved, at vi holder i stand, jeg er overbevist om, vi vil vinde, og så er det også true. Altså, det er Crystal Palace, vi snakker om. De har ikke fået en sejr endnu 12 kampe inden i Premier League-sæsonen. Altså, det siger vist lidt sig selv. En ret eftertrykkelig sejr i dag på 2-0. Hvor tilfreds er du med dit holds præstation? Okay. Lad os se, hvad vi kan sige. Vi kan gøre det endnu bedre. Tidsfokuseret på næste kamp. Vi burde have vundet med mere. Lad os ikke kommentere for meget på det. Opgaven blev klaret, vi får tjent pointene i dag. Jeg er ikke interesseret i at analysere dagens præstation. Vi har allerede blikket rettet mod næste kamp. Og det er jeg fuldstændig enig i. Altså, vi vandt 2-0. Det er det, der tæller. Lad os bare komme videre. Der var ikke mere kommet til den her kamp der. Altså, vi får ikke noget ved at sidde og analysere det ene og det andet. Vi skal bare videre. Og i næste kamp, mine damer og herrer, så bliver det altså sindssygt spændende. Fordi at vi har Manchester City i en kamp på udebane. Og det er lidt sjovt, fordi vi kan se datoen her, den 23. november 2019, det er præcis samme dato som Chelsea rent faktisk i virkeligheden også i dag. Sjovt nok, fordi jeg ved godt, spillet følger jo bare kampprogrammet ligesom i virkeligheden. Men det er også i virkeligheden, Chelsea skal møde City på udebane. Så det er lidt sjovt, at den dag, hvor episoden kommer op, vi spiller selvfølgelig i kampen, men vi er faktisk nået dertil, så vi følger sgu ret godt med i virkeligheden, kan man sige. Så det er jo fint at se igen her. Som sagt, det bliver en sindssygt svær kamp, både i virkeligheden og i spillet for den sags skyld. Hov, lige en ting, jeg lagde mærke til her. Vi skulle komme over i United. De spillede sgu uafgjort igen, de gjorde. Fuck, hvor lækkert. 34 point nu, 1 point foran. Let's fucking go, man. Også selvom vi har tabt den kamp. Vi ligger altså over dem, selvom de er ubesejret. Og det er vi ikke. Netop på grund af Manchester United. Hey, fair nok, man. Igen, det bliver en svær kamp, den her, men det er altså først i næste episode, fordi, som sagt, vi er gået tilbage til, at det kun er 2 kamp per episode. Så ja, det var altså det for den her episode her af Kongerne af Premier League. Jeg håber som altid selvfølgelig, at I har nyt at se med. Hvis I har, så glem endelig at gå ned og smid like videoen. Subscribe til I mere. Og vi ses.